Hej, mit navn er Nikolaj Juhl. Jeg har i samarbejde med Morsø udviklet vores bud på en vegetarisk julemiddag. Først skal vi lave vores knotloaf. Vi finhakker rødløg, gulerødder, bladselleri og steger i lidt olivenolie. Imens det hele steger, skal vi gøre resten klar. Hak svampe, kastanjer, aprikos, tranebær, valnødder og hvidløg. Når løgene er bløde og klare, tager du gryden ud af ovnen. Tilsæt hvidløg og timian og dernæst svampene. Krydder godt med salt og peber og sæt gryden tilbage i ovnen og steg til svampene er gyldne og lækre. Når svampene er gyldne og lækre, tager du gryden ud af ovnen. Tilsæt lille knips chili samt kastanjerne. Sæt gryden tilbage i ovnen og lad det stege i yderligere 5 minutter. Efter 5 minutter tag gryden ud af ovnen og tilsæt de kogte linser, hakkede bær og tørrede brødkrummer. Smag til med citronsaft og salt og peber hvis nødvendigt. Imens fyldet køler ned, smører du en ovnfast form, enten med smør eller olie. Slå 2 æg ud i gryden med fyldet og rør rundt. Kom fyldet i den ovnfaste form og bag i en morseovn i 30-35 minutter. Efter 35 minutter, tag knotloafet ud af ovnen. Vores knotloaf serverer vi med ovnbagt græskar, kartofler, grønkål og en lækker veggie sauce. Nu er der kun tilbage at sige velbekomme og glædelig jul.